Townsend, og helt på toppen tror jeg i hvert fald, at Wickham han starter ved siden af Benteke, ikke med til African Nations Cup. Jeg var lige ind og se, hvilke angriber de egentlig havde med i Nigeria. Kigge lidt på deres stats. Og så kunne jeg godt undre mig over, at man ikke har udtaget Blessing. Men nok om det, vi har fået sat kampen i gang. Max Meyer her med et indlæg ind i hovedet på Christian Benteke. Og værsgo, så er vi i gang. Og det er Crystal Palace's forsæson altså også. Ikke den store jubel naturligvis. Jeg tror, det var hans første boldberøring. Benteke, men altså vigtigt for dem at komme godt fra land. Og mega, mega skal han altså bare bruge et minut. Og så har han allerede scoret lige så mange mål, som han gjorde i Premier League sidste sæson. Marius Møller til gengæld nede i kassen. Skal kun bruge et minut for at pille bolden ud af nettet for første gang. For sin nye arbejdsgiver. Kunne han nok også ønske sig en lidt anden debut på klubben siden. Spændende at se, hvordan de kan starte sæsonen. De bliver nummer 5 ud af 10. De har et sjovt ligasystem i Schweiz. Der er kun 10 hold i den bedste række her, hvor vi lige skal få den her med. Og værsgo, udligning. Ja, ja. Anfører på tavlen. Det er slet ikke dårligt. Udført det her Luzern til at blive ind i boksen, alle mand. Scott Dan, han vil ned og hætte til den der. Ja, han er måske lidt unfair. Kigger på fodboldkamp. God bold ind ellers til Majota. Det er farligt, det der Milivojevic. Går til lidt. Ja, der er plads til at sparke. Hvorfor ikke? Lå lige i Fanden holdt her til Max Meyer. Får den igen. Plads til at sparke. Meyer er han offside her. Ligger lidt. Han sparker ham langt over. Jeg læste også lige nogle quotes fra Karl-Heinz Rummenigge i Bayern. Nu skal vi lige køre den her til deres første. Det her er super godt lavet af Benteke, men hans træk efterfølgende bliver lige. Det er super godt lavet. Kan han løfte den ind i hovedet på Benteke? Øj, han forsøger saksesparket. Akrobatisk af den store belgier. Øj, Townsend skal han selv. Ja, den bliver også Van Aanholt. Vælger at løfte den ind. Der ligger Benteke. Det er slet ikke dumt. Muligvis også ny sportschef og helt ny retning der. Altid spændende, hvad der foregår i Brøndby. God redning den her, Wayne Hennet. Bolden i fødderne, den unge Kirby. Det er meget godt det her, James McArthur giver sig selv pladsen, men han er heller ikke den store afslutter. Så han vælger altså lige at lægge den af til Jeffrey Schlupp. Schultz han vinder den der, plads til at sparke. God redning af Wayne Hennessy. Margot Reid han tager. Men skal det være Luzern der tager sejren her, det var lige før. Og fra Marius Müller. Og det gør han så fint. 1-0 på den konto til Crystal Palace. Den her strafpar konkurrence betyder noget for ham. Han bliver snadet af dem her sig. Marius Müller overfor Joel Ward. 2-1 på den konto. Ball gående ind til ny sæson. Lucas Alves. Det er et lækkert straffespark. Iskoldt. Også han udplacerer Marius Müller. Det er et godt spark, men han gætter ellers rigtigt. Endnu et fremragende. Men han kan selvfølgelig nå det endnu. Der er en enkelt sparker mere. Lige før den ikke får nok. Den kører altså lige under. Vandt i 3-0. To mål af ham her. Tia Chef. Endnu et suverænt straf. Meget Premier League fodbold i vente for ham. Det tror jeg nu stadig der er. Det var et godt spark. Den får han så lot. Det bliver han ikke.
Første gang han ellers skal det rigtige, Wayne Hennessy. Yngste mand for Crystal Palace. Oh, stolpe ind. Oj, den er taget. Wayne Hennessy bliver helten i den her straffesparkkonkurrence. Crystal Palace vinder.